Det her, det er videohjælp til, hvordan man laver fodnoter, hvordan man indsætter citater, og hvordan man arbejder med sin litteraturliste, når man laver en opgave. Jeg vil tage udgangspunkt i det her Word-dokument her, og så vil jeg vise nogle forskellige metoder til, hvordan man indsætter det, og hvordan de korrekt skal angives. Hvis jeg har et afsnit her, jeg har skrevet et teoriafsnit her, og det her afsnit her, det så bygger så på noget teori, så kan man gøre det på forskellige måder. Men den måde, jeg foretrækker at gøre det på, det er at gå op under reference, og så efter mit afsnit her, så indsætte en fodnote. Så springer den så ned i fodnotesystemet her. Nu laver jeg lige en testfodnote i det her tilfælde. Og så laver den så et lille tal herop efter mit afsnit. Så laver den så et lille tal her. Her i det her tilfælde 3. Og så har man så den her reference. Den her, det her 3-tal, det refererer sig ned i bunden her, så, hvor man så skriver, hvor man har den her teori fra. Man kan også godt angive sin fodnote efter sit afsnit, eller efter sin overskrift her, og så vil den så lave 3-tallet heroppe i stedet for. Fordelen ved det her system her, det er, at det er et numerisk system. Det vil sige, at hvis man er flere om at skrive en opgave og sætter den sammen, så vil den automatisk finde ud af at indsætte de her numre her de rigtige steder. Og det gør så også, at hvis jeg klipper det her afsnit ud, Ctrl-X, og sætter det et andet sted hernede, Ctrl-V, så vil den automatisk finde ud af, okay, der var faktisk en fodnote her imellem, den der hedder 3 her, så skal den så automatisk kalde den fodnote, som jeg lavede før, for 4. Samtidig flytter den det hernede i systemet, så de kommer i kronologisk rækkefølge hernede i bunden her. Så min testfodnote, den kommer nu nederst i stedet for før nummer 3. Så det er sådan teknisk, hvordan det her fodnotesystem det virker. Det man kan sige generelt om fodnoter, det er, at skriftstørrelsen, hvis jeg har en skriftstørrelse på min brødtekst, som er 11 eller 12 normalt, så er fodnotesystemet, så er det en eller to skriftstørrelser mindre. Det finder tekstbehandlingsprogrammet normalt automatisk ud af. Men generelt kan man sige, at det skal i hvert fald være mindre end brødteksten. Og der kommer også sådan en streg her, der kan man sige, her angiver man, at herunder, der har vi altså fodnotesystemet. Så vil jeg vise, hvordan man indsætter fodnoter. Vil vi lige starte med at tage side 5 her. Når man så indsætter de her fodnoter her, så skal man jo så være sikker på, at man ved, hvor ens teori den kommer fra. I den her fodnote her, nummer 7, der angiver jeg først forfatterens efternavn, forfatterens fornavn, så angiver jeg titlen på artiklen. I det her tilfælde er det en artikel i et tidsskrift. Den angiver jeg i anførselstegn her, og efter det, så laver jeg et komma, det har jeg lige glemt her, og så angiver jeg, hvor det kommer fra. Det her, det er i tidsskrift kritik nummer 60, og hvad er det for et forlag, og hvad er det for et årstal. Hvis det var, der var nogle sidetal, lige nu her, det er det en artikel, det vil sige, her behøver man ikke angive sidetal, men hvis det for eksempel er en bog, så kan det være en fordel at angive sidetal. I det her tilfælde her, har jeg igen en artikel i et tidsskrift, men her er jeg også angivet, hvad for nogle sider det er kommet fra, hvad for nogle sider jeg har brugt lige præcis til den her teori her. Så det, der er vigtigt, det er, at ens teori, at den er eksakt angivet, hvor lige præcis i bogen, eller hvad for et afsnit er det, man bygger det på. Jeg kan lige vise et andet eksempel hernede på et. Her er et eksempel her fra en bog, som er angivet her igen, efternavn, fornavn, anførselstegn og i kursiv. Så har vi forlaget. Er årstallet, og igen skulle lige være et komma her, og så er i hvert fald kapitel 12, det her det bygger på. Her igen har jeg angivet eksakt, hvor kommer den her viden her fra, hvad er det for et afsnit, eller hvad for nogle sider har jeg brugt det her, har jeg læst for at få den her viden her ind. Så vil jeg lige vise, hvordan man angiver en hjemmeside. Det angiver man på den her måde her. Der angiver man hele urlen, det vil sige, helt det eksakte link, som står i browseren, skal man angive her. Og man kan også godt, hvis man kan finde det, kan man angive forfatteren igen her foran, forfatterens efternavn, forfatterens fornavn, og efterfølgende kan man angive, hvornår det er skrevet, hvis man kan finde det. Det er altså det, man angiver herinde i opgaven, når det er hjemmesider.
så vil jeg lige vise, hvordan, nu har jeg vist, hvordan man angav tidsskrifter, hvordan man angav bøger. Nu vil jeg også lige vise, hvordan man angiver en avis. Det går vi lige hernede til side 13, aviser. Hernede har jeg angivet en avis, artikel her. Jeg vil lige vise artiklen, den har jeg fundet herinde på Infomedia. Og så har jeg åbnet den op her. Så har jeg artiklen her, har jeg alle de informationer, jeg skal bruge. Her kan jeg selvfølgelig også se originalartiklen, hvis jeg vil det. Men i det her tilfælde har jeg forfatterens navn her. Det står her, men jeg har skrevet den. Der står titlen her på artiklen. Og så står der herovre, hvor kommer den fra? Jyllandsposten. Og hvornår den er skrevet. Og faktisk også, hvad for nogle sider den er fra. Hvis man nu fysisk kunne ned og finde den på et bibliotek, så var det lidt nemmere at finde den her i hvert fald. Men de her informationer her, dem indtaster jeg hernede i min fodnote. Igen, forfatterens efternavn først, forfatterens fornavn. Så har jeg titlen på artiklen, den har jeg her. Og så, hvad er den skrevet i? Den er skrevet i Jyllandsposten. Og hvornår den er skrevet, dato og sådan noget. Så igen her, helt eksakt måde, hvorpå man kan finde den her artikel her for læseren, hvis læseren er interesseret i det. Så det er altså de her forskellige måder, man kan angive forskellige teorier for forskellige ting. Nu vil jeg også lige vise, hvordan man laver et citat. Det gør jeg vise lige her på side 13 også. Så tager vi lige citatet her på midten. Her har jeg mit citat her. Og den måde, jeg gør det på, det er selvfølgelig, at jeg har fundet mit citat her. Så indsætter jeg det i anførselstegn her. Og jeg indsætter en kilde. Hvor har jeg det fra? Og jeg laver det i kursiv. Det kan man se heroppe, at det er i kursiv. Det samtidig så gør jeg det, at jeg ændrer på min marken. Det vil sige, at jeg tager min tabulator her og flytter ind. Her. Og det samme herovre i den anden side. Så kan man sige, at jeg får en lidt smallere, eller får en bredere marken her. Så kan man se, at det her det adskiller sig kraftigt fra det andet. Desuden har jeg lavet et linjeskift her imellem. Så det er sådan den måde, man gør, hvis man har lidt større citater. Hvis man har citater, som kun er på under en linje, så kan man bare nøjes med at sætte det ind i teksten, og så er det bare i anførselstegn og henvisning til. Det vil sige, der behøver man ikke at arbejde med den her bredere marken her. Igen her angiver jeg selvfølgelig kilden. Hvor kommer det her fra? Hvor kommer de informationer fra? Og det viser jeg selvfølgelig så hernede i mit fodnotesystem, at de kommer så fra, i det tilfælde, fra en hjemmeside. Og igen her, helt eksakt. Så det er, hvordan man arbejder med kilder inde i opgaven. Helt eksakte kilder og præcise henvisninger. Det er det, der det er vigtige. Nu vil jeg vise, hvordan man laver en litteraturliste. Jeg vil lige vise, hvordan man kan kopiere det her ned til en litteraturliste. Hvis jeg går herned til min første fodnote, og så markerer den med musen. Jeg venstreklikker, og så trækker jeg nedad her. Så vil den simpelthen markere alle mine fodnoter. Vi må se, når jeg kommer herned til næste her. At den markerer altså ikke brødteksten, men kun fodnoterne. Så jeg kan på den måde her, kan jeg kopiere alle mine fodnoter i et hug her. Nu prøver jeg lige at gøre det for hele opgaven her. Sådan her. Ind til min litteraturliste selvfølgelig. Så siger jeg Ctrl-C. Og så kan jeg så gå herned. Prøver jeg lige gå ned efter her. Og så kan jeg sætte alt det her ind. Så vil det komme ind. Alle de her fodnoter her, de vil komme ind i en stor rækkefølge. Den her måde, det kunne man bruge til at, ligesom at opbygge sin litteraturliste. Her har man ligesom al den viden, man skal bruge. Nu fortryder jeg lige. Når man så gør det, så kan man sige, så skal man jo have angivet den her, al den her viden heroppe. Det skal man have samlet i en litteraturliste. Så man angiver det først op i opgaven, og så samler man sin viden i det, der hedder litteraturliste. Når man gør det, så er det vigtigt, at man igen angiver det, man kan sige, angiver, hvor har man sin viden fra. Men hernede i litteraturlisten, der angiver man kun kilden én gang. Det vil sige, hvis jeg har brugt den her bog her, Kildekritik i samfundsvidenskabeligt perspektiv, flere gange i opgaven, så står den kun én gang hernede, og så står der altså ikke sidetal eller kapitler og sådan noget hernede i litteraturlisten. Det kan man sige, det er et overblik, man ligesom skaber på sin læser, hvor meget har personen egentlig læst for at få skrevet den her opgave her. Jeg har samtidig gjort det, at jeg har opdelt min litteraturliste i litterære kilder, som er
bøger og artikler og tidsskrifter. Og så har jeg gjort det, at jeg har en oversigt over hjemmesider, som jeg har hernede. Igen kan man se hjemmesiderne, der jeg fjernet den her information, der var bagefter. Det vil sige mapper og sådan noget. Alle de her ting har jeg fjernet og kun angivet min kilde én gang. Samtidig så har jeg sikret mig, at de her sider her, de var tilgængelige på afleveringstidspunktet. Det vil sige, man kan sige, at internetkilder, de kan jo være, de kan jo blive ændret eller slettet. Men jeg sikrer mig, at alle de her hjemmesider, de i hvert fald var tilgængelige på det her tidspunkt her. Sådan at, ja, det er bare en vigtig ting at angive hernede i sin litteraturliste, at hvornår man ligesom kunne fange de her kilder her. Det jeg har gjort med min litteraturliste i øvrigt her, det er, at jeg har markeret det hele her. Markeret alle mine litterære kilder her. Og så har jeg lavet en sortering her. Efter stigende. Det vil sige, at så bliver de sorteret alfabetisk. Det vil sige, det er en god idé at sortere ens kilder alfabetisk her. Efternavn. Og så har jeg gjort det, at jeg har lavet sådan nogle afsnit. Det vil sige, at der er faktisk et mellemrum mellem hver kilde her. Det er sat op, så synes jeg, det ser pænere ud, og prøver selvfølgelig at lave i den samme skrifttype. Desuden så har jeg et afsnit hernede over supplerende litteratur. Det vil sige, det er litteratur, man har ikke direkte har henvist til i sin opgave, men at man har læst som baggrundsviden for ligesom at kunne skrive opgaven. Den har jeg også adskilt fra den anden litteratur. Og så har jeg gjort det, at jeg har lavet det, der hedder en figuroversigt. Det vil sige, hvis jeg har taget nogle figurer fra hjemmesider eller bøger eller sådan noget, så angiver jeg hernede, hvor jeg har de her figurer herfra. Det kan man vælge at gøre hernede på den her måde i sin litteraturoversigt. Eller man kan vælge at gøre det og under opgaven her. Det vise her. Så kunne man godt have indsat en fodnote her, eller på billedet, og så angive, hvor man har den fra. Men det er bare for at sikre sig, at altså, hvor man har lånt de her billeder herfra til sin opgave, at man også dokumenterer den viden. Så man ligesom sikrer sig, at alt er med. Ja, og det var egentlig alt, hvad jeg havde at sige om det her med litteraturliste og fodnoter og citater. Så jeg håber, at den her video den kan være til hjælp.